det her. I dag spiller jeg med Bullet 1, og vi skal... Prøv at jeg kan ikke gøre noget. Godt. Simon, har du gjort sådan en ekstra sport, eller hvad? Er det sport, mand? Spawn! Fuck nu pisse. Det må jeg ikke give. Hvorfor må du ikke give det? Det må jeg bare ikke. Så er det bare igen YouTube. Du er ikke på serveren. Jeg filmer ikke bare den på serveren. Ja, jeg filmer dig bare. Når det er dansk server, jeg tror det var et eller andet specielt. Nu kan jeg spawn. What the fuck? Hvorfor ender man hele tiden her? Det her spawnsted der? Du er nede i jorden. Er det der dig, det der? Det er mig. Må jeg lige få en enderpearl, så den kommer op? Fuck, det er irriterende alt det der. Lad os se, hvad der er ovenpå. Der er en, der kan flyve. Nej. Er det dit ansigt? Det er med ansigt indvendigt. Du mangler det øje, sådan det. Shit. Hej. Og velkommen tilbage. Til hvad? Så er vi inde på serveren igen. Og jeg snakker med ham. Så nu jeg kender ham, så like videoen. Tricks HD. Ja, tryk til det. Eller med Flot. Mr. Fox. Jeg ved, fuck det. Hvad fanden skete der det her? Der er ingen, det er dig, der smører det. Og så, hvad er det røde her? Det er et tårn. Kan man godt se din mus i dit filmerprogram? Nej. Så kan man jo ikke se min. Det passer meget godt. Men din kan kun filme Jeg kan se, hvor jeg klikker. Din kan filme i 10 minutter, ikke? Ja. Det kan min også. Ja. Jeg har lidt forskelligt loot. Og ja, hvis der er nogen, der er interesseret i den her bog. For helvede, der fanden kommer ind ad døren. Det gider ikke, det sådan her. Så går vi bare på en anden måde. Okay, bare der ind. Okay, det virker så meget bedre. Nå, men ja, vi går videre. Skal vi sige, at hvor mange minutter filmer vi? Kun i 10, eller filmer vi meget mere? 10. Så filmer vi Det er det. jo 25 minutter. Ja, det kan min også. Nej, jeg vil have den her bog. Kan du da ikke klippe sammen i din video, så du filmer mere, så klipper du det sammen? Det er ikke. Jeg prøver at kigge. Okay, hvordan var det nu ude at åbne en bog, det er lige sådan, jeg spiller Minecraft. Og så kig på den. Ja. Shit. Giv mig. Dame. Det er sådan enkelt. Ja, tusind tak, mand. Ja. Okay, det der, det er Der. så fint. Der er en der. Her. Jeg skal ikke have to. Superbog. Lort. Læg den ind i din anden chest. Læg den her. Okay. Nu skal I finde den konto. Kan vi godt bygge noget mere, fordi nu vil jeg gerne bygge noget sammen med dig, når vi alligevel filmer. Jo. Fuck, det ved jeg, hvor gerne det er. Jeg kan godt lide din krop. Den er jeg skrive. Jeg kan godt lide, din krop passer perfekt. Okay, jeg kan godt lide, at din krop den er perfekt, men dit hoved det er bare fucking lille. Og din mund og dine øjne sidder helt over i højre side, og resten af dine kinder sidder bare i venstre.
Men sådan er mit ansigt. Sådan er mit ansigt. Er det sådan, det ansigt? Hvad fuck er det Og her? han har lavet en fejl ved mit ansigt. Hvad fuck er det her, Mathias? Hvad sker der, hvis man trækker håndtaget? Lad være. Nej, hvad gjorde? Skal de... Er det fyrkeri? Nej, det skal jeg få at se. Fanden har jeg den kommando? Wow! Prøv at skyde igen. Hvad er det godt her? Nu må jeg overhovedet ind, ja. Så er det sikker. Okay, du har en kvalitet. Hvis nogen... Hvis dem, der liker min video, kan ikke lige, sige, hvordan man gør sin video fuld skærm, fuld screen, fordi min screen filmer videoer, det er hver gang man skal, hver gang jeg lægger min video ud, så er det sådan, så mangler der lidt ude i siden, som om min video bliver små, og så skal man lave stor skærm, men så bliver grafikken ikke så god. Men ja, så må I hellere lige fortælle mig, hvordan man gør, for det kunne jeg rigtig godt tænke mig at finde ud af, når vi går videre. Hvad fanden laver du? Fyrer dem op. Nej, jeg mener, shit. Hvad fuck har du gang i? Fyrer dem her op. Ja, dem her. Ja, inde i dit ansigt. Der sidder en edderkop på dine skuldre. Nå, sådan det er. Min tur på den. Ret til det. Hvorfor er der... Nå, jeg var der ikke. Og forresten, det er mig, der har lavet det meste af det her Redstone, må jeg sige. Men kan vi hjælpe mig med at bygge mit hus? For jeg vil gerne bruge sammen med dig. Du kan bare bo inde ved mig. Ja, okay, det er jo den. Kig op. Jeg kigger. Sådan det går for. Fuck, jeg er god. Okay, jeg lægger lige ind igen. Læg den lige. Ja. Put i. Hold jer. Når jeg har sagt den her video her. Se. Der er ikke 10 minutter. Jeg filmer. Jamen jeg stopper, når jeg er nået 10 minutter. Jeg er ikke nået 10 minutter. Ses. Nå, men vi slukker nu. Hej.